hader kaffe. Det er, se, nu tager han lige, hvordan man drikker kaffe. Ja, der er rigtig kaffe i. Hvis man overhovedet kan se det. Ja, det er der. Så, begynd. Og min tur. Hold kameraet. Min tur. Så min tur. Jeg sluger det rigtigt. Godt så. Så, nu er den færdig. Videoen er færdig. Ja. Aldrig. Jeg hader kaffe! Ja, det gør jeg jo.